Velkommen til min YouTube-kanal over 2017 her den 16. juni. Her har vi IC-toget mod København. Og nummeret det ser ud som om det er 52-21. Så lukker døren. 52-21 mod Københavns Hovedbanegård, et IC-tog. Har røde døre. Tusind tak fordi I så med. Husk at give video like. I er velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal. Herfra er den station over 2017 den 16. juni. Jeps. Og derfor jeg siger, at gentager datorerne og sådan noget. Det er sådan, I lige kan huske, hvornår det er fra. Så man ikke bliver forvirret over det.